Lasse. Lasse Basse. Du ved ikke, vi er på kamera, ikke? det bliver første pladsen, det her. Vi går efter at vinde. Lasse, hvad er det, du er ved at lave? En insektbro. Der skal monteres ned i kassen. Det er jo fordi emnet, det er jo biodiversitet. Så på siden af kassen, der bliver det her insektbo monteret. Og når vi så tager pladen af og piller de her propper ud, så bliver det jo små huller, hvor insekterne de kan kravle ind i, håber vi. Nå, jeg skal hente nogle propper. Vi skal have noget beton i nu, så skal vi have monteret vores kasse her. Udspark. Det er endt med, det er, den har fået navnet biobænken. Den største udfordring at lave det her, det har nok været selve bænken-delen. For den er lavet af små lister. Yes. Man udfordrer jo virkelig betonen herover på den anden side. Hvor at der ikke er noget, der holder den. Det er jo bare en, hvad man siger, en fritliggende bue. At kunne samarbejde med de forskellige fagligheder, arkitekter og betonmager, struktører og ingeniører, det er nok der, at det er det, du lærer mest. Nej, vi vandt ikke. Der var nogle højt heldige dommer, der mente, at vores konstruktion, den, jeg ved ikke, hvad plads den fik, men svampen nede i hjørnet der, den så ud til at være væsentligt bedre. Men den går jo heller ikke helt tabt. Den kommer til at stå et eller andet sted. Ja. Og så kan man jo sætte den ved siden af svampen eventuelt, og så kan man jo, når man sidder på vores bænk og nyder bierne og blomsterne, der også kan være der i, og den gode sædehøjde, som vi også har inkorporeret, så kan man jo se på svampen, og så kan man tænke over, hvad den kan bruges til. Ja.